Har du en gammel fontæne, eller en ældre fontæne, eller en vandsten, som du har stående i din have? Det har jeg her, kan I se. Jeg har stående den her fine en, og jeg har den herude på en gammel brønd i min have. Der har jeg den stående. Så har jeg haft det problem altid tidligere, at den kørte jo på strømvandpumpen. Og nu vil jeg vise noget smart, fordi før i tiden skulle jeg jo have denne her vandpumpe, der hører til. Det er en ældre dato. Så skulle jeg have det her strømstik lagt hele vejen fra den her lille brønd, og så hen til et eller andet stik, jeg nu kunne have i haven et eller andet sted. Og så kørte den ellers. Men hvis du har en gammel fontæne eller vandsten, som du godt kunne tænke sig, i stedet køre det på solceller, så du undgår ledninger, eller du vil måske flytte den, så skal jeg vise noget smart. Vi har denne her solcelle fontænepumpe, som kommer fra svenske Ponteam, der er Nordens førende inden for sådan nogle vand i haven installationer. Og nu har jeg i stedet lagt en pumpe ind fra den solcellepumpe. Den ligger nede i vandet, ligesom den gamle pumpe gjorde. Og ledningen, ja, den er der sådan set kun lige hen til det her lille solcellepanel. Og det solcellepanel, det kan jeg nu stille, hvor jeg vil, her omkring den lille brønd. Eller jeg kan lægge den op på taget, så jeg behøver ikke længere at lave et eller andet ledning hen til et strømstik. Og med til solcellepumpen, der hører der denne her lille fine fjernbetjening. Og nu kan I se, nu klikker jeg på start. Og så kører fontænen ellers, som normalt ville køre med en pumpe, der krævede strøm. Nu kører den altså på solcelle. Så til alle jer, der skal skifte en pumpe, hvor vandstenen ikke er større eller højere end sådan cirka 60-80 cm. Måske en lille, ja, 80 cm i løftehøjde fra hvor pumpen ligger op. I vil kunne bruge denne her pumpe, og så er I fri for elledninger og kan i stedet putte en solcellepumpe i jeres fontæne. Solcellepumpen kommer med denne her lille fjernbetjening, jeg lige viste. Og man kan også, og det går jeg lige hen og viser nu, sammen med solcellepumpen i den kasse, den kommer i, den kan I lige se her. Her er kassen. Der kan I se, der kommer der også sådan et forlængerrør og et par fontænedyser, så man kan også bare stille denne her solcellepumpe nede i sin for eksempel havebassin eller havedam. Og så kan man have en lille fontæne kørende der. Der følger også med, som også drives af solceller, lys. Så hvis det er sådan, så I har brug for en lille LED-ring, der sidder i jeres måske fontæne, det gjorde der så ikke i min gamle model, eller man kan lægge det ned i vandet, så det er altså også med, og det bliver også bare tilsluttet det her lille solcellepanel. Så min anbefaling er, at hvis man alligevel står og skal købe en pumpe til en vandsten eller fontæne, og man måske godt vil have den et sted ude i haven, hvor man ikke har strøm, eller bare slippe for strømledningen, så tag i stedet denne her solcellepumpe 600 fra Ponteam. Det er satme smart, og som sagt med fjernbetjening, så man kan slukke og tænde. Man kan slukke og tænde for lyset. Og denne her pumpe er altså af rigtig høj kvalitet, og det er solcellepanelet også. Det kommer som sagt fra svenske Ponteam, så det er ikke et eller andet, der bare lige kun var en sæson, og så skal det på lossepladsen, som man ser så meget andet med solceller. Ja, der er 2 års garanti på pumpen, så det siger jo også lidt. Det var bare et tip fra os til jer derude.